Hej venner, og velkommen til endnu et afsnit af min vlog. I går var godt nok, der skete godt nok ikke særlig meget, og det gør der for så vidt heller ikke i dag. Klokken den er 10 minutter i 1, eller 5 minutter i 1. Og jeg har stort set ikke lavet andet end at stå op, tage på arbejde, og så sidde her på jobbet og hygge mig. Men så kan man jo bruge tiden vlogsmæssigt til at forklare dig lidt om lidt nye ting, som jeg har, som jeg vil implementere i min vlogsdrøm. Spørg Drastrup er det første, som jeg gerne vil gøre noget mere ud af. Men fordi at det har været lidt svært at finde ud af, om det, der bliver skrevet i kommentarerne, jeg er forresten helt vild med jeres kommentarer. Jeg elsker, når jeg får kommentarer til mine videoer. Men det, der blev skrevet i kommentaren, om det var et spørgsmål, I ville have med i Spørg Drastrup, eller om det var et spørgsmål, I bare ville have svar på, via at jeg svarede jer tilbage i kommentarfeltet. Så derfor så har jeg valgt at gøre det sådan nu, at man skal skrive Spørg Drastrup, og så skrive spørgsmålet. Eller hvis der er flere spørgsmål, så kan det også godt være, at jeg tager den med i Spørg Drastrup. Men så vil jeg gøre det hver eneste søndag. Så vil jeg tage alle ugens spørgsmål og køre op, og så sætte dem på til hver søndag. Og grunden til, at jeg vil gøre det er fordi, at så ved man, at hver søndag, så kommer der svar på de spørgsmål, der har været, og så er der ikke nogen spørgsmål, der bliver glemt, og så kommer det heller ikke til at følge vloggen. Hvis jeg nu har en vlog, der er helt vildt fyldt op med alt muligt spændende, så er det skide irriterende, at så skal der også være plads til spørgsmål, for ikke at gøre min vlogs for lange, altså de her 5 minutter. Så derfor skal du stille spørgsmål, så skriv Spørg Drastrup, og så skriv spørgsmålet ned i kommentarfeltet. Det kan du gøre her på YouTube, men du kan også gøre det på Facebook, hvis du er derindfra. Og så gemmer jeg dem til om søndagen, fordi jeg holder jo fri fra vlog lørdag, så jeg ikke skal uploade lørdag, og helst heller ikke i weekenden anden søndag aften. Og så kan jeg nemlig bruge søndags uploaden til det. Ellers så kan jeg også lige fortælle dig, at vi får besøg, skulle vi gerne få besøg her på radioen af klimaministeren Lykke Friis og udviklingsministeren hedder han. Udviklingsministeren Søren Pind på fredag. Og det bliver rimelig spændende at have sådan to toppolitikere på besøg. Det glæder jeg mig faktisk lidt til. Mest af alt, fordi jeg nok ikke kan tage det rigtig seriøst. Men jeg håber på, at det bliver godt. Tættere på dig selv, så. Jo, det gør jeg også. Farvel, I to. Farvel, Jørgen. Farvel. Hej, hej. Farvel, Stefan. Hej, hej. Så går jeg hjem. Ja, hvor skal du hen? Hjem. Bare hjem. Til hvem? Til mig selv. Okay, god tur hjem. Så hej, hej. Hej, hej. Lækker.